Microsoft Surface 2 er en helt ny tablet-teknologi, som Microsoft afprøver. Det er en software, som virker fuldstændig magen til den, der er på bærbaren, bare i en tablet. Derfor gør det mere overskueligt og nemmere at bruge den. Og du kan tilslutte USB-stik. Også som jeg har skrevet i anmeldelsen, er der dog flere steder, der er plads til forbedringer. Som for eksempel softwaren Java er ikke en del af tabletten. Det kan heller ikke blive en del af tabletten. Som så derefter gør, at du ikke kan bruge det offentlige som Borger.dk eller Netbank. Dog vil jeg foretrække selv at bruge en Surface 2 i stedet for en iPad, da den har USB-stik og kan tilføres ekstra hukommelse. Designet på tabletten er også tungere end f.eks. Apples design. Det var alt, hvad jeg havde til jer i dag i videoanmeldelsen. Men er det dit produkt, jeg skal anmelde næste gang, så kan du skrive til mig. Det her var Christian Halling, den blåøjede anmelder.